Velkommen til endnu en dag her på Mallorca. Vejret er rigtig fint. Det ser godt ud i dag, hvor vi også i dag skal ud og cykle, og vi skal op ad nogle bjerge. Men inden vi skal ud og cykle, hey, der kommer min træner. Hej Morten. Hej Morten! Han hører ingenting. Han har simpelthen lige været ude at løbe. Jamen, det er helt fair. Det er helt fair. Nå, jeg vil sige, at det er lørdag i dag, og vi skal ud og køre noget bjerg. Hvorfor skal min stemme gå i overgang? Vi skal ud og køre noget bjerg i dag, og først så skal vi lige ned til morgenmadsbuffeten. Vi vil gerne vide, hvordan man siger gracias i lige måde, eller tak i lige måde. Fordi vi ved ikke, hvordan man skal sige, når de siger gracias. Så siger vi præcis, eller sådan, var det ikke det, du sagde? Jo, sådan noget, lad os sige. Ses der. Nu skal vi op til vores værelse igen, efter at have spist, og en time til en time til, vi skal ud og køre. Nu skal vi bare lige klæde op, og så lige ud og lige ordne vores cykler, inden vi tager afsted. Vi skal ud og køre en 2,5-3 timer i dag. Det er mig, der skal løse op her. Capti Formentor. Mm-hmm. Det hedder bjerget. Eller ruten. Det er jo ikke rigtigt. Det er jo ikke et bjerg, der hedder Capti Formentor. Åh, der er en god armhandling i dag. Arm. Nå, vi klæder om. Hola. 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 Skal du være med på YouTube? Ja, kom med. Ja, tak. Hvad ser du frem til i dag? Kom hjem. Så har vi klædt om og skal ned og cykle nu. Første tur. Okay. Gå op. Oh my god. Look at this bus. Ej, det er perfekt content, det her. Klar til dagens tur? Altså. Vi skal ud på Ludervejen i dag. som det er terræn til Vildagen. Og Tobias, klar til dagens tur? Selvfølgelig. Altid. Stærkt. Ej, den er gået i stykker. Perfekt. Ej, det er tydeligt. Øj, se lige en flot cykel her. Ja. Og din er der også. Morten, klar til dagens tur? Jeg er klar. Ja? Ikke klar. Sådan. Så er vi ved at være klar alle sammen til at skyde på dagens tur. Og nogle flere højdemeter end vi kørte i går. Så lad os bare komme afsted. Så er vi kørt op af stigningen Capti Formentor, og nu er vi kommet ud til fyrtårnet, hvor vi kan se den fantastiske udsigt her. Det er en rimelig god udsigt herudover, og nu skal vi ned af nedkørsel samme vej tilbage, og så kommer man også til at gå op ad igen. Så er vi kommet til Polenka, eller hvad det hedder. Vi har taget det sidste stykke nedkørsel nu, og nu er der cirka flad vej hen til hotellet. Vi sidder lige sådan et hyggeligt sted her, får lidt spis og drik. Eller der er ikke så mange, der spiser, det er mest bare Vinkel dernede, der får en god kage. Og vi har kørt cirka 50 km, tror jeg. Det kan vi lige se her på. Vi skal have nogle bajer. Ej! Jeg har kørt 62,5 og 10-20 km hjem, tror jeg, herfra. Kan du lige gå hen og hjælpe? Hvad sker der, Magnus? Jamen, der sker det, at Løvi, han har valgt at lave en lettere ulovlig parkering, som det lokale politi ikke er helt tilfreds med, tydeligvis.
Vi bakkede bilen ind, og der kom to damer forbi, der var sådan lidt, you can't park here, you can't park here. Og hans kommentar til det var sådan lidt, hvis du ikke altid er to minutter lige på kanten af loven, så lever du for kedeligt. Man kan ikke vinde hver gang, som man siger. Og det siger man. Har du en kommentar til dagens tur, Morten? Ja, det er jo tydelig kontrast til, hvordan vi har trænet hjemme de sidste par uger. Solen skinner, det er plus 7 grader. Jeg tænker sådan lidt genje som mig, skulle nok overveje dig til solkræm på, men nu må vi se, om der er streger og ryge i lige farver, når jeg kommer hjem. Og hvordan var det? Havde I fået en melding om vejret hjemme i Danmark? Ja, der er potentielt frost og slud, så er det bare lidt ekstra fedt at sidde hernede i dejlige solskins timer på i år, og ikke tænke, hvordan der sidder derhjemme. Ej, det er herligt her. Så er vi færdige med vores tur, og vi er tilbage ved cykelhandleren her, hvor vores cykler skal stå inde. Og lige herovre på den anden side af gaden, der er vores hotel, hvor vi bor på. Og det blev lige lidt over 72 km. 2,5 timer cirka har vi været afsted, og med et lille kaffestop og sådan noget. Så det har egentlig været en god tur i dag. Det var en fantastisk tur i dag. Ja, og nu skal vi bare ind på hotellet og slappe lidt af, have noget pasta. Så har vi fået noget pasta at spise, og hygger os bare lidt her på hotellet. Jeg tror, vi skal ned og prøve at se, om det ikke er fedt nede i bulen. Så vi hopper lige en tur i. Så har vi handlet lidt ind i Lille, lidt vand og lidt snacks til værelset, så nu skal vi bare tilbage på hotellet, og så var der ikke længe før der aftensmad. Så er vi tilbage ude her i cykelskuret. Jeg kom lige til at tænke på, så jeg lige forklare, hvad er grunden til, at der ikke blev filmet så meget med den der GoPro i dag. Og det er, hvis vi ser her på styret, og vi ser den knækket af der, så den kunne ligesom ikke rigtig blive ved med at filme. Så har vi siddet her og slappet lidt af i noget tid, set nogle af de videoer, som vi har optaget i dag. Det er bort egentlig. Og nu der skal vi ned og have aftensmad. Magnus, har du nok salat? Jeg synes portugisisk. Altså, nej, vi skal have en salat med bagefter. Jeg skal bare lige have et nærbillede af det der. Mm. Og så er vi i gang med anden omgang. Ja, det kan vi. Hvor mange omgange har du fået? Okay, og nu er det dessert tid. Dessert? Fjerde omgang. Det lyder ikke ordentligt. Vi skal nok op på de fem stykker, hvad tror. Fem omgange dessert? Nej, ja. To omgange dessert. Hvor jeg prankede så hårdt mig selv. Jeg troede, at vi havde gået forbi vores lejlighed. Jeg tænkte, nu joker vi bare sygt meget med os selv, og så bare går for langt her. Så der var selvfølgelig kigge over på sådan, nej, se, det er 319. Hvad der sker der med spejlet? I det der spejl, kan du se det? Nå! No. Så bliver du nødt til at gå lidt, du bliver nødt til at backtrack. Gå lidt tilbage. Når vi er nede og spiser aftensmad, så koster det sindssygt mange penge, hvis du vil have drikkevarer dernede. Så det vi har gjort, det er, at vi har købt noget vand. Fordi... Hvad har du lavet? Han står og kigger sig i spejlet. Nej, nu. Okay, man kan ikke. Ej, hold nu! Man kan ikke drikke vandet her, for det er fyldt med bakterier. Så det vi har gjort, det er, at vi har købt vand i en dunk. Ja, og den drikker vi så af, i stedet for at købe en masse drikkevarer nede til buffeten. Nu skal vi ned til den aften. Hvor sjovt kan det være at kigge sig i spejlet? Du lægger tilbage.
Du skal lægge her tilbage, sådan at begge dine øjne... Lige ved at kigge på billeder nu. Vi har været nede til underholdning, og nu sidder jeg bare lige og hygger lidt på værelset. Der er lige nogle billeder af den gruppe der. Men jeg har kørt foran dem, så jeg fik et billede helt alene. Og den her. På det bjerg, vi skal køre på i morgen, der er vi også rimelig sikre på, at det bliver taget nogle billeder. Så jeg tror egentlig lidt, det var det for i dag. Og så kommer der en ny video op igen i morgen, hvor vi ses. Og vi skal køre op ad et 8 km langt bjerg, mener jeg. Det hedder Sakhalobra-bjerget i hvert fald, som vi glæder os til. Så peace out.